Vi er på Bryggervang i København. Fint lille vaskeri. To Bock centrifuger. Det er spændende. De ser til at være fejlpakket. Ikke at vi gør det med vilje, for det kunne vi aldrig finde på. Nej, det skal med det her. Det tror jeg, det er fint. Det er fint. Ja. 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 Stopper ikke selv, hvis man ikke har det.